Hej og rigtig hjertelig velkommen til. I den her lille video, der skal vi kigge lidt på selve vareleverandøropsætningen. Mit navn det er Camilla, og jeg vil vise jer lidt af hvert. Op under lager, og ned under vareleverandører og andre muligheder, der finder vi altså vores opsætning af vores vareleverandører. Her kan vi altså vælge, hvad det er, vi gerne vil have på som standard i oprettelsen. Det kan fx være, at som standard vil vi gerne have den lavere vareleverandør til os, altså smider den i den gruppe. Det passer meget fint med at have en løbende måned på 30 dage som standard. Igen, vi kan jo altid overrule den, men det er altså bare som standard, den smider den på. Vi kan fortælle den, hvad det er for et layout, vi gerne vil have, den benytter. Vi kan bruge det, der hedder et automatisk nummerforslag, hvis vi kører med ikke alfabetiske numre i vores vareleverandører. Vi kan vælge, om vi vil kreere en bestilling, modtagelse eller vareleverandørfaktura som udgangspunkt, når vi trykker på det ikon, vi finder herude til højre for leverandøren, eller vi kan bede den om at vælge det ved oprettelse. I så fald, når vi nu trykker ny vareleverandør, så kan vi altså se, at den blandt andet har valgt gruppen for os, den har valgt betalingsbetingelsen og den har valgt layoutet. Så leverandøropsætningen er altså en mulighed for at gøre det en lille smule nemmere for sig selv, når det er, man sidder og opretter leverandører.